som mørkebarnet mumler for sig selv, og nattens væsener hører hendes stemme. De tørre kviste knækker med et smæld, og skyggerne for liv kan hun fornemme. Det rasler farligt i det tætte krat, som gik der dyr på listefod derinde. Nu vågner Marits yngel bræt, en navnløs her med had og ondt i sinde. Hun hvisker, kom nu frem, jeg ved I vil. Der er en pige, jeg skal have jer til at skræmme livet af, så er I søde. En stank af råd står hende straks i møde. De svarer hende ved at le og knække, og noget lister frem af mørkets dække. En mager krop fra vreden sort og sær, med pels og strid som tjørnetornehække, og sult der vækker rædsel hos enhver. De bitterrøde øjne lyser hårde, mens tænderne er blottet i et grin. Dens klør er skarpe som en slebet kåre, og mørkebarnet synes, den er så fin. Den samler andre væsner ved sin side, og visler, vi er kommet til os med. Den pige skal de nok få til at lyde. Før sov de svøbt i skygger af sig selv. Nu kryber de forventningsfuldt afsted. De dunkle dyr, der slår alt lys ihjel. For mørkebarnet til at smile hårdt. Og tænke, lysbarn, kys din seng farvel. For jeg er vild, og vores kamp bliver kort. Hun viser vejen til det stille hus. Og sørger for at holde døren åben. De lister ind så sagte som små mus. Og deres tavshed virker som et våben. For natten synes at larme uden ord. Det spinkle lysbarn vågner med et sæt og ser det skrækkeligste på denne jord. Et midnatsdyr med tænder som en tiger, og bagved den står andre væsener tæt. Lysbarnet bliver så bange, at hun skriger.